Guds ord dømmer enhver. Jo, 1:2, 4:8, den, der ringagter mig og ikke tager imod mine ord, har sin dommer, det ord, som jeg har talt, det skal dømme ham på den yderste dag. Vi kunne også skrive: den, der ringagter en Guds tjener, der bringer sandhedens ord, skal dømmes af de ord, han talte på den yderste dag. Hvad var budskabet til den rige mand i dødsriget? Han var kommet i nød for sine ufrelste brødre tilbage på jorden. Send en afdød fra dødsriget til dem, så vil de tro, sagde han til Abraham. Luk 6:2-9, men Abraham svarede: de har Moses og profeterne, dem kan de høre. Hvad svarede den rige mand? Luk 6:3-0, han sagde: nej, fader Abraham. Men kom der en fra de døde, så ville de omvende sig. Den rige mand troede mere på spiritismen, okkultismen end på Guds ord ved Moses og profeterne. Han havde selv nægtet troen på Moses og profeterne, derfor var han havnet i pinestedet. Han troede ikke, at Guds ord ved Moses og profeterne kunne frelse hans brødre, og han vidste, at de heller ikke troede på skrifterne. Der måtte mere til. Hvad svarede Abraham til det? Luk 6:3, da sagde han til ham: hør de ikke Moses og profeterne, så vil de heller ikke lade sig overbevise, selvom en opstod fra de døde. Ja, men er der da ikke mange, som tager imod troen på Gud ved spiritismen og de okkultes falske budskab? Nej, de tager ikke imod Moses og profeternes Gud. De bedrages og ender i pinestedet. Moses og profeterne vidnede om den korsfæstede Jesus. Og alle de, der fornægter Jesus, ender i pinestedet. De, som ikke tager imod hans ord. Det gælder både præster og lægmænd. Jo 2:0-2, Jesus sagde da igen til dem: fred være med eder. Ligesom faren har udsendt mig, således sender jeg også jer. Jo 7:4, jeg har givet dem dit ord, og verden har hadet dem, fordi de ikke er verden, ligesom jeg ikke er verden. Når verden og dens tidsånd hader Guds udsendte, så er det fordi de hader sandhedens ord, som de kristne er udsendt med. Jeg tror, vi skal være meget mistænkelige, hvis verden og de religiøse ikke hader os. Så har vi mistet saltet i vort budskab. Og ilden er udslukket. De kristne lægmænd og forkyndere og præster, der søger at blive venner med alle, de har forladt ordet og er blevet lunkne. De ender også i pinestedet. Jakobs brev 4:4, i utro. Ved I ikke, at venskab med verden er fjendskab med Gud? Den, der gerne vil være verdens ven, gør sig altså til Guds fjende. 1 Jo 2:15-16, ELSK ikke verden, ej heller det, der er i verden. Hvis nogen elsker verden, så er farens kærlighed ikke i ham. Til alt det, der er i verden, kødets lyst og øjnenes lyst og pral med jordisk gods, er ikke af faren, men af verden. Johannes fik sammen med de andre disciple betroet Guds ord, og det er det, han prædiker her. Er vi sendt med det samme ord? Eller har vi forladt Guds ord og erstattet det med vores egne ord, som er mere tilpasset verden og dens tidsånd? Så vil det sande ord dømme os til fortabelsen på dommens dag. Der er ikke personanseelse hos Gud.
Moses og profeterne talte Guds ord. Jesus talte Guds ord, og han sendte sine disciple for at tale Guds ord. Vi som har taget imod ordet taler Guds ord. Vi er ikke kommet for at dømme verden, men det ord vi taler skal dømme dem på den yderste dag, om ikke de tager imod det. Amen.